Hello and welcome! Nej, det var bare for sjov. Ja, det her det er så vores første video nogensinde. Jeg ved ikke rigtig, hvad vi skal gøre med den, men vi har lavet en video, håber jeg. Og det kommer til at være Minecraft. Og det er vores egen server. Det her er Mathias. Og hvor Stefan. Helt almindelig Hamachi-server. Ja, og vi spiller på en helt almindelig Hamachi-server. Og vi spiller uden cheat og noget. Ja, uden cheat. Nogle gange, når vi synes, det begynder at blive lidt kedeligt, så springer vi alting i luften. Altså, det er det, vi plejer at gøre. Det er det, vi plejer at gøre, men det har vi ikke givet, gør vi ikke mere. Jeg kan ikke lukke det ned. Hvad kan du ikke lukke ned? Minecraft. Jeg begynder at bygge et hus, okay? Jeps. Hvordan er det nu, man... Nå. Men I derude må... Jeg håber, I synes, det her kan være Og sjovt. husk at subscribe. Hey! Vi kommer Yay! op på 30. Remember to Hvis vi kommer op subscribe! på 1000, så laver vi en ny video. Ej, Stefan! Nej, det gør vi ikke. Det er gas. Det er bare gas. Håber jeg. Men Vi er jo næsten toppen derude. Jeg ser den. Men skal jeg gøre sådan, at de andre også kan komme ind i vores server? Altså, hvis der er nogen, der ser vores video. Nogensinde. Der er en mine her. det kunne da godt være. Yay. Ja, det er faktisk et fedt sted, vi har fundet her. Jeg bygger et hus her. Så der er et flot, åbent sted. Bare giv mig alt det træ, I har, hvis I gider. Ja, tusind. Kom her. Med til mig. Jeg har næsten 64 træ lige om lidt. Og vi skal jo hurtigt. Jeg skal... Kom her til mig, Victor. Hvordan? Victor! Jeg er lige her. Mathias bag dig. Hvor? Jeg har 64 plus 44 træ. Jeg kan ikke finde dig. Mathias! Lige bagved dig, Mathias. Hvor han? Jeg kender op på helvede. Der. 1, 2, 3. Der. Wow, det var meget. Filmer det stadig. Ja. Nej, det mand. Så jeg er derude, så husk altid at hakke træ fra starten. Ja. Pro tip. Ja. Men Jeg har fundet jern, gutter. Men hvis I er så Nice, allerede. eller hvis I er så dogne som mig, så bare download et eller andet mod, så går det meget bedre. Nej, vi skal ikke have 2 millioner på din lille lille. Jeg stopper lige lidt derovre med den slåskamp, eller kommer jeg og dræber jer? Ja, okay. Det plejer ikke at være noget, der hjælper så meget, at du dræber os, når vi er midt i en slåskamp. Hey, Stefan! Hvad laver du? Hvad er der? Det er ikke et træ! Det er hjørnet af vores hus! Nej, det skal ikke være lavet af det. Nej, men det er hjørnerne. Jamen, hvorfor skal det være lavet af det? Fordi det ser Hvor- mega hvor flot skal ud. det være? Jeg ud i din ged. Hjørnerne ser... Ja, jeg skal bare bruge 4. Giv mig 4. Jeg dræber dig, hvis du giver mig 4. Tak. Mere jern! Kun. Jeg har fundet ikke... jeg har fundet en stor med de der. Nice. Det er syg min. Mathias, hvordan kan du se noget? Jeg har sat mit lys op. Ja. Og han har slettet X-ray mod. Jeg hjalp ham. Altså, jeg har ikke brugt det på dig. For jeg har det ikke mere. Der er sygt kløft der. Og det den her channel egentlig kommer til at være omkring, det er Minecraft og hardcore Minecraft. Og mig. Hele tiden. Ja, og dig. Selvom du ikke er Minecraft. Victor, skal du have en dør? Til nu. Nej, ikke lige nu. Okay. Vi skal have høje vinduer, for jeg kan godt lide høje vinduer. Det synes jeg er sejt. Jeg tror ikke, jeg kan finde op. Kan du ikke finde op? Bare TP til mig. Ja, det er jo så lige vores handyspasser. Okay. Jo, Mathias, du er oppe nu. Ja, det var også bare for sjovt, jo. Den der. Dobbeltdør med en ko. Gå væk.
Hvor har vi henne? Ingenting. Kedeligt. Kan nogle af jer begynde at tage noget sand, måske? Vi Til kan vinduer. kigge døren. Yay, nice! Vi skal altså gøre sådan, at vi kan få det der home med. Ej, Jeg hjælper dig, Stefan. Vi skal bare have en seng. Det er mit mad. Ingen rør mit mad. til jer derude et pro-tip til. Lad være med at spise maden, I får af grisene. Husk altid at lægge dem i en... Kan du godt lige udlægge de der to, Stefan? Mm. De der to, jeg har sat forkert. Jeg skal have noget mad med, før jeg går Den ud. der, Stefan. Der er lige foran dig. Nej, nu ødelægger jeg den bare. Sådan der. Men hallo, til jer derude igen. Så hvis I kan Stefan, det kan godt være, at vi ikke har fået nogen seere endnu. Ja. Det kan godt være, at jeg kommer til at lave lidt om Hvis I på har den her noget video. kul, så brug noget træ. Stefan, du er en idiot. Det ved du godt, ikke? Hvorfor? Fordi de ved alle jo! Nej, alle ved det ikke. Jeg ved det ikke. Hvorfor sagde du det så? Skal du dø? Nej, tak. Nej, så... Ja, okay. Jeg hedder Victor. Det der er Stefan. Stefan. Ja. Der. Og så Mathias flygter fra mig. Hej. Victor, skal jeg bare lave resten træ? Oh fuck. Stensvær. Nej, ikke her. Okay, nu har du givet mig et. Nej, Stefan. Der skal være vinduer der. Mega meget store vinduer. Kom her. Nej, Victor, din tumpe. Hihi. Så kun har et tungt plastik til dig. Siger du jo. Det er det mit skin. Er der nogen, der har... Og hallo... Ja, okay, lige meget. Jeg tog alt det iron, der var der. Der er ikke noget for, man. Oh my god. Og hvis vi lyder lidt unge, så er det fordi, vi er unge. Ja. Ej, vi er ikke unge. Ej, vi er omkring 20 år. Jeg har rent faktisk sagt, at vi er 5. Men det var også tæt på. Ja, Eller ikke. vedkommende. Er det rigtigt? Vi er tæt på. Tæt på hvad? Og være 15. Det bliver snart færdigt. Er der nogen, der har en... Ikke for nål. Eller et får, eller hvad fanden det hedder. Okay, hvis vi ikke finder nogen får, så spawner jeg. Yeah, får! Ja, okay. Nej, Mathias, lad være med at hugge det. Hvorfor? Jeg TP til dig, fordi så har jeg en saks. Jeg har en saks. Ja, så kom der! Ja, men lige skal bare lige hugge det sidste træ her. Ej, skynd dig! Skynd dig! TP til mig! Hurtigt! Jeg skynder mig. Den står lige klog på mig! Jeg hopper lidt over på den, imens den ikke flygter. Giv mig saksen! Hvor er den? Wow, nej. Vent lige, jeg lagger. Giv mig saksen! Nej, giv mig saksen! Wow, jamen jeg lagger. Kom nu bare, drop den. Nej, lad nu være! Undskyld. Giv mig saksen, eller jeg dræber dig nu. Giv mig saksen. Tak. Jeg har fundet et får. Ja, jeg har også fundet for. Jeg vil dræbe det. Meget uld har du? 2. Hvad med dig? Ja, vi er nok til 3 senge. Yes. Jeg har TP til Stefan. Hvad? Jeg glemte at skrive 18. Ja, det... der er fanden skidt der lige der. Wahaha. Skal jeg TP, Mathias? Nej, du må ikke TP til ham. Nej, jeg spørger om jeg skal TP, Mathias.